Når man begynder på ormekompostering, så må man selvfølgelig sætte sig lidt ind i, hvad kan ormene godt lide at spise, og hvad skal man bestemt ikke give dem. En af de ting, man får frarådet, det er kartofler, fordi der simpelthen er så meget stivelse i. Men jeg tænkte, kartoffelskralder, det kan de godt spise. Men det her, det er kartoffelskralder, som de fik for 14 dages tid siden. Og nu har jeg rodet lidt rundt nede hos dem, og der er ingenting sket. Nedbrydningen går simpelthen så langsomt. Så jeg har fisket dem op, og så ryger de herop i. Og så lægger jeg dem i fryseren, fordi når man nedfryser grøntsager og frugt, for den sags skyld på, så bliver cellevæggene sprængt i fryseprocessen, og når man så tør det op igen, så går nedbrydningen meget hurtigere, fordi cellestrukturen er ødelagt, og bakterierne simpelthen kan få fat. Så det prøver vi, og så får de det igen. Så må vi se, hvad der sker.